så lufthavnen. Og anden K er... I dag var vi strandet. I dag er vi strandet. I dag er vi strandet. Vi er strandet. Vi kan ikke komme hjem, fordi der er møgvejr op i Nordeuropa, og det ligger op ved Danmark af. Så her står hele anden K og venter, mens Jørgen Horter, han er gået op for at høre om angående hoteller og sådan noget. Og jeg har ML-tente, så det skal nok gå godt nok det her. Altså, jeg kan sagtens spise Else, hvis det skulle være. Og det er det, der er Sara, og han vil gerne spise Else, fordi han er sulten. Hvis det betyder liv og død, så vil jeg gerne spise Else. Hvad vil du gerne? Spise Else. Det er meget. Ja, se om jeg spiser dig først. Nej. Og jeg tror, at vinderen det bliver Else, fordi hun er en misling. Ja, og jeg også. Hun siger miau, og hun spiser meget, meget hurtigt. Ja, det gør jeg ikke. Og Darsaren er bare Darsaren. Darsaren.